Vi har Molins model, og til at starte med vil vi gerne fortælle, hvordan den blev til. Den svenske potilog Bjørn Molin, som fremstillede modellen, indså i 1960'erne, at den klassekamp, som havde været præget af politik og samfundsudvikling lige siden industrialiseringen, begyndte at forandre sig. De politiske partier passede ikke kun ind i én kasse, men begyndte at favne bredere, og dermed var der brug for en model til at forstå, hvordan partierne var begyndt at vælge standpunkt ud fra et for andet end interessefaktoren. I Danmark begyndte vælgerne at stemme bredere, forstået på den måde, at vælgerne ikke længere stemte på et parti gennem hele livet. Ved jordkredsvalget i 1973 skiftede 44% af vælgerne parti i forhold til sidste valg. Helt konkret forklarer modellen, hvordan et politisk parti tager stilling til et politisk emne. I modellen er nogle forskellige kasser, de fire kasser, interessefaktoren, opinionsfaktoren, den parlamentariske faktor og personfaktoren. Hvis et parti tager stilling til en politisk sag, og dets holdning stemmer overens med partiets ideologiske, fordelings- og værdipolitiske holdninger, ja, så benytter partiet interessefaktoren til at tage stilling til det politiske emne. Hvis et parti i stedet for at tage stilling til sagen ud fra, hvad meningsmålinger viser befolkningen mener om sagen, ja, så er det opinionsfaktoren, der benyttes af. Hvis et parti derimod tager stilling til et emne ud fra, at hvis vi giver os på dette punkt, så får vi mulighed for at gennemføre noget andet politik, som betyder mere for dette parti, ja, så siger man, at det benytter den parlamentariske faktor. Tager partiet stilling til en sag ud fra, hvad den medlem af partiet mener, og at denne person er en, som i høj grad nyder stor troværdighed i partiet om blandt vælgerne, så siger man, at partiet benytter personfaktoren. Derudover er der også den første kasse, nemlig den ydre faktor, hvilket svarer til kassen som alle de faktorer, som vi ikke selv har kontrol over, men som har stor betydning for, hvordan partierne tager stilling til politiske emner. Og eksempler kunne være finanskriser, folketingsvalg, miljøkatastrofer, deltagelse i medierne osv. No. Skattelettelser er til stor debat i Danmark, men man kan indsætte de forskellige meninger under fire forskellige faktorer. Venstre synes, man skal have skattelettelser, og det hører til deres ideologi. Derfor er det interessefaktoren. Danskere er generelt tilhængere af skattelettelser, og det er opinionsfaktoren. Dansk Folkeparti og Liberale Alliance er også tilhængere af skattelettelser og støtter derfor Venstre og hører under den parlamentariske faktor. Christian Jensen synes, skattelettelser er en god idé, og det er personfaktoren.